Hej, velkommen tilbage til episode 3 hvad er det nu? Zombotron. Det er Zombotron. Så ja, lad os komme i gang med at klare 7, 8 og 9 i denne episode. Så ja, så kom i gang. Nej. Jeg har seriøst brug for at købe nogle flere skud nu. Nej, not enough money. Nej, du ikke. Ja, okay. Puha, du gik til den her. Jeg skal lige prøve den her granat her. Nej, så rammer jeg ikke. Jeg får nogle mønter i den her. Woo! Ja, sådan. Nogle flere skud. Jeg skal lige prøve den her granat her. Wow! Okay, det var... Hvad er den, en bil? Fedt! Eller det tog. Foot! Når jeg skal åbne for den her. Oh my god! Den er så der nu. Nej, vent, bilen må køre mig. Nej, det var en skat. Ja, hvor det var lige hvad jeg havde brug for det der. Jeg tror faktisk, den giver sig nogle gange, hvad vi har brug for, fordi at jeg er seriøst lav på skud ved den her. Sådan der, så tror jeg, vi står svært nok til... Nå nej, vi har allerede noget armor. Ups!
awesome mega kill. Åh, jeg har helt glemt, at jeg ikke har sagt noget i et stykke tid. Ups, min fejl. Og det er bare lidt svært at tale til det nogle gange. Men ja, der har vi det. Level 7. Klaret lige der. Så, ja. Så de første tre episoder i træk, og puha, det kunne blive sådan lidt hos. Men ja, lad os komme videre med level 8. Jeg skal se, om vi kan købe lidt. Wow! Det er så meget gerne fat i den, og det er helt utroligt. Køber bare lige en af dem. Ej, jeg gider ikke købe noget. Ej, vent, jeg skal altså lige købe noget af dem. To. Sådan der. Jeg skal bare lige have et par ekstra skud. Awesome action. Wow. Det var nogle seriøse eksplosioner, der var lige der. Åh nej, jeg har ikke flere skud tilbage. Jeg virkelig bliver nødt til at bruge den her. Ja, yeah, nogle flere skud. Lige hvad jeg manglede. Wow, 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 wow. Stopper vi vist lige? Jeg kan købe nogle flere skud der. Fedt. Ah. Okay, prøv lige at se, om jeg kan komme herop. Nej, det kan jeg ikke. Jeg er nødt til at skyde mig bare igennem det. Ej, jeg er tæt på at råde til den. Ej. Mener de seriøst ikke? Der var ikke flere skud tilbage til den, til den her maskinpistol, den som jeg har. A bit annoying, but we have to live with it. Så mange skud her på den her. Okay, jeg er pænt mange. Jeg kom nu bare smadre den der. Ja. Ja, mega kill. Oof. Oh yes, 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 yes.
32 skud ekstra. Nogle flere? Okay, nu tror jeg godt, vi kan klare os i et stykke tid. Jeg kan vide, hvad bossen den egentlig er. Okay. Bare en masse mønter. Vi er tæt på råd til den der super mega awesome kanon. Godt. Det var level 8. Så ja. Tag lige det sidste her. Oh my goodness. Stay away from me. I don't want to go anymore. Okay. Hvad synes I, vi skal købe den der? Simpelthen ikke lade være. Den her, den gider jeg faktisk ikke at have med. Så vi får lige lidt sjov med det. Og ups, den skal jo ikke skyde med. Oh yeah. Jeg skal lige se, hvor hurtigt den skyder. Det glæder jeg mig godt nok til. Er I klar? Wow. That is sick. Den er altså så syg, den her. Helt utrolig. Ui, den er altså stor, den er. Hey, det ligner ligesom ham der, heavy guy from Team Fortress. Hello, I'm heavy guy. I'm heavy gunman. Ham kunne jeg godt forestille mig med sådan en her. Er det ikke sådan en her? Seriøst, ikke finde ud af at ramme det der sådan der. Okay, jeg skal i hvert fald lige have det der health kit der. Okay, jeg er ikke klar til, at vi lige brød igennem der. Aaaaaaah! Sådan. Og vi kan købe noget mere her. Okay. Og 140! It cost for... It cost 400.000. Nej, jeg kan ikke huske det. Kør. Jeg ved ikke engang, hvad jeg laver. Jeg går bare efter den her. Jeg synes, bliver ved med at få silent kill. Jeg er flygt! Det var lige... Thank you.
Så ja, du har det for denne episode, og vi er ved at være klar til bossen. Så ja, vi er nødt til at huske at se sidste episode. Fjerde sidste episode. Vi ses.